Hold da, det ser lidt mørkt ud. Hey alle sammen, jeg er kommet hjem fra Australien igen, og den video, I skal til at se, det er altså fra Australien, hvor da vi var i Melbourne. Så jeg håber, I vil se med i den. Men inden videoen starter, skal jeg huske at sige, at den her video er betalt og sponsoreret af Lounge Underwear. Og det er så vildt det her, fordi Lounge har fødselsdag, og derfor har Lounge kæmpe birthday sale, hvor de skriver, at det bliver større, end det har været nogensinde. Så det er helt vildt, der kommer til at være op til 60% rabat inde på Lounge, og jeg synes helt sikkert, at jeg skal tjekke det ud. Det er mit all time favorite undertøj. Udover undertøj har de også nattøj og alt muligt sådan andet, sådan tøj og badetøj, som jeg også sidder i lige nu. Jeg har lige nu deres top på, som er sådan en zip top. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Som er helt stram og sort. Jeg har den i small, og den findes også i en masse andre farver. Den findes også ripped, og så har jeg også deres joggingbukser på, som også findes i mange farver og former og så videre. Jeg elsker dem. Jeg har mine joggingbukser i small også. De er lidt store i størrelsen, vil jeg sige. Jeg har lige haft dem på i lufthavnen også på vej hjem. Jeg synes, de var så rare at rejse i. Og så er de bare totalt baggy. De har en bindefunktion her på toppen. Så man kan selv stramme dem ind eller ud, alt efter man skal have dem lavtaljet eller lidt højere op og sidde. Og ja, så kan man gemme den her sløjfe inde i buksen. Og så ser man det altså ikke. Og så har den også bare nogle fine lommer, som er dejligt at have i sin joggingbukser. Og så synes jeg bare, at de har et mega lækkert fit. Så den sidder helt ubehageligt over. Altså, længden på de her bukser. Jeg elsker den. Den er perfekt, fordi det er ikke sådan, at man træder i den. Den, når man har sko på, så synes jeg, den passer ret godt alt efter, hvor højt de selvfølgelig sidder. Men jeg har modtaget en masse mega pæne undertøjstyles også, så dem vil jeg også gerne vise jer. De har lige lanceret nogle nye sæt, og de er søst gudesmykke. Det her, det er mit favorit undertøjsæt fra den her nye kollektion. Men prøv lige at overveje den her farve, hvor flot den er. Og dens detaljer, søst, den har sådan små grønne og blå blomster på. Så sådan, når man er brun. Jeg havde den her på, da jeg var ude at rejse, og jeg så skide godt ud, synes jeg. Pænt undertøj får en til at føle sig så meget pænere. Her er underdelen, og altså det er et så pænt sæt. Jeg elsker den her farve. Det sæt er jeg sindssygt glad for. Ja, det er helt sikkert min favorit i den her omgang, men de andre sæt er også sygt pæne. Og de her sæt, jeg viser nu, det er fra deres Gardenia Collection. Så den peach farve er også sindssygt pæn. Prøv lige at overveje den her farve. Den er sådan helt fersk orange. Jeg ved ikke, om man kan se det ordentligt på kameraet, men ej, men den er så fin og har sådan ligesom samme indgravering som den blå, bare i andre farver. Man føler sig så pæn, når man har det her på. Og her er underdelen til, som også er den her mega pæne peachy farve. Jeg synes ikke rigtigt, at farverne kommer frem til sit sande jeg her, men prøv lige at se, hvor fin den også er bagpå. Så det er de to første sæt fra den her Gardenia Collection, og nu vil jeg vise det sidste sæt derfra, som er i den her pinke farve. Ej, den er så pæn. Wow, den er sådan lidt mere kraftig i farven, vil jeg sige, hvor de andre er lidt mere sådan sarte. Fint den også er, med de her detaljer. Lille cute hjerte, lille sløjfe detalje i midten. Og bagpå ser den således ud. Og udover at det ser fucking pænt ud, det her undertøj, så er det også så behageligt at have på. Også med de her små hvide blomster, der er hernede under, det er så cute. Nu vil jeg gå videre til de tre sæt, som jeg har valgt inden fra deres hjemmeside, som også bare er super cute. Og igen har jeg kørt en lidt lyserød farve med nogle sindssygt nuttede og små blomster på, som giver lidt anden vibe, end dem jeg lige har vist. Og så har jeg noget mega nuttet print og en lidt større sløjfe her i midten. Ja, helt vildt cute det her sæt også. Jeg elsker baby lyserød farve. Sødeste underdel til sådan en dobbelt kant, kan man sige. Butterfly-agtig. Jeg ved ikke helt, hvad man kalder det. Ret cute, synes jeg. Giver sådan en fint blonde effekt. Og så har den også de her fine detaljer ved stropperne. Det næste sæt, jeg har valgt, det er altså også et blåt sæt, som jeg synes er helt vildt nuttet forårssæt, fordi det giver mig bare forårs-vibes. Den her fine hvide blomst, som er hvid, og så med en gul prik i midten. Jeg synes, det giver en så cute effekt på den her blå farve, og så har den sådan en lille lounge tag i midten med en gul blomst også. Her er underdelen til, og den er også bare så nuttet med det her lille lounge tag og den gule sløjfe. Og amen. Aha, jeg elsker det. Og det sidste sæt, jeg har, der er den her lyserøde cute farve, og så har de sådan lidt mere pang, de her sløjfer der på, som giver lidt mere sådan kontrast til behøven, synes jeg. Og de her stropper, hvor de har kørt to farver. Og det er det underdelen, som også matcher til overdelen, så har den også en sløjfe bagpå, som også bare er helt vildt nuttet. Så ja, det var alle de sæt, jeg havde med fra den her omgang, og
Jeg synes virkelig, I skal gå ind og tjekke Lauren's birthday sale ud. De har sagt, at det skulle blive kæmpe, så jeg er helt sikker på, at der er mega mange fede rabatter. Starter altså simpelthen her den 21. marts. Stod klar derude, og ja, ellers så håber jeg bare virkelig, at I vil se videre her i min video. Jeg er lige kommet til her i forgårs, og nu er vi til Melbourne. Nu skal vi tage bort. Ej, hvor travlet er den. Nu skal vi til Melbourne. Det er morgentrappet. Vi har været tidligere i dag. Vi har lejet sådan et Airbnb, det her kæmpe, altså kæmpe hotel, og nøglen skulle være her, men vi er her alt for tidligt, så vi kan ikke komme ind. Og det er tissekoldt, og jeg har bare ben, og jeg har ikke nogen lange bukser med, så det er dejligt. Vi har lige fundet Mr. Beast chokolade. Det er fandme sjovt. Jeg har altid været kæmpe stor fan af Mr. Beast. Og der er peanut butter i den her. Det er altså lidt sjovt, det har man ikke set før. Jeg tager sådan to små, fordi jeg tror det smager godt. Og så er der lidt snacks til senere. De har gået mok herovre, Bix og Victor. De har købt dem alle sammen. Prøv dem alle. Hvad er det for en? Det er den originale, og der er en med peanut butter, og der er en med, jeg ved ikke hvad den sidste er. Nå, spændende. Vi har fundet neglen! Nu kan vi endelig komme ind i vores Airbnb i det her kæmpe hus, som jeg vidste før. Vi har lige fundet ud af, at det er det helt forkerte sted. Nøglen hang bare lige ude foran, så vi troede, det var her, vi skulle være. Men så virkede nøglen til at give elevatoren, og så finder vi ud af, at det er et helt andet hotel eller Airbnb, vi skal over til. Så ja, der skal vi over nu. Så det var faktisk her, vores Uber satte os af i første omgang, hvor vi troede, at det ikke var her, men det er så her alligevel. Der er simpelthen 52 etager. Ej, så er der simpelthen et soveværelse herinde. Så er der et soveværelse herinde. Og så er der en soveværelse her. Åh nej, Clara, skal vi sove her? Nej, er der ikke noget her? Der er et herinde, der er et værelse her. Og så er der sea view her. Og her har vi simpelthen køkkenet. Mr. Beast, Beastables. Vi er lige nu på vej over til Australian Open, som er sådan en kæmpe tenniskamp. Jeg ved ikke om det er for Australian Open, er det hele verden? Det er de bedste tennisspillere fra hele verden. Det er de bedste tennisspillere fra hele verden, vi skal over se. Det er en af de Grand Slam turneringer, der er der. Ja, så det er vi på vej over at se. Vi er ude og spise noget frokost, og vi har været op og filme vores Airbnb. Det var en kæmpe kamp. Og så fandt vi det endelig, og så fandt vi ud af, at der ikke var blevet gjort rent endnu. Så 5 minutter efter vi lige er kommet ind, så kom rengøringen, og så var vi sådan, nå shit. Men ja, vi fik lagt vores kuffer der, og nu er vi på vej over til arenaen, som ligger lige herover. Og solen er kommet frem, så det er dejligt vejr, og jeg har taget en lang neddel på nu. Og solcreme? Ja, ansigtet. Vi er endelig kommet ind. Nu skal vi ind i arenaen og se en lille tenniskamp. Og der er simpelthen så varmt, jeg har lige fået lidt solcreme på armene. Nu er vi kommet ind til arenaen, og nu skal vi se ham, der slog Holger Rune ud i tenniskampen. Så det bliver spændende. Vi sidder her i solen. Vi har delt os op, så resten af flokken sidder derovre et sted i skyggen. Altså de der to, vi skal se spille nu. Jeg har lige fået
Nej, Mix. Ej, far, hvor lækkert. Nu har vi fundet poolen her på hotellet, og overvej lige, hvor flot det er herfra. Overvej, hvor pænt det er. Snakket til kameraet, så tror jeg mest, det var sådan noget montage noget, men det er altså tirsdag den 23. januar i dag, og klokken er 8:30, og jeg har lige været inde at træne. Min far Camilla er inde at træne lige nu, og nu har jeg lige sendt mig til poolen, og vil lige ringe til Emil, inden han går i seng. Klokken er nemlig 9:30 om aftenen i Danmark, så ringer han op her. Nu har jeg lige snakket med Emil, og jeg er på vej op til 23. etage for at måske skifte til badetøj. Jeg hørte også, der var morgenmad. Så enten skal jeg spise morgenmad, eller så skal jeg i badetøj og så ned i poolen. Det er i hvert fald hyggeligt at snakke med Emil en halv times tid. Og min far Camilla er gået ud og bade. Så nu ser jeg lige, hvad de andre laver. Wow, hvor lækkert. Mums. Dine baller ser for sindssygt ud lige nu. Gør det? Ja, du har virkelig sådan en pump. Nå, jeg har også et trænet røv. Det kan man sige. Du har en glue-pump. Ikke kig, Victor. Ikke kig. Ej, men prøv lige at se. Prøv lige at se. Hvor lækkert morgenmad det her. Jeg skal lige smage noget klorvand her. Det er alt vandet hernede smager klor. Okay, der er det mindre klor. Er det ikke rigtigt? Jo, men det er stadig ikke lækkert. Jeg tror lige, vi skal have det i en tør køleskab, og så smager det lidt bedre. I går så fandt jeg ud af, at de har simpelthen et badekar ude på far Camillas badeværelse. Altså. Nu skal vi ud af hand. Hey! Vi skal ind i det her supermarked nu, der umiddelbart er i bygningen, hvor vi bor. Der står et kæmpe food et eller andet herinde. Som ikke lige vandet hernede. Så vi bliver også lige gå ned og købe noget vand, og jeg har lige taget bækse med. Yes. Woolworths. Welcome. Simpelthen rulletrappe herinde. Vi køber noget appelsinjuice til far, for det ved vi, han elsker. Det skal være den, der er mest frisk frugtig. Her er det så? Ja. Den køber vi til ham. Vi har fundet vandet! Jeg tænker, vi tager den billigste, så... Den her cinnamon Oreo, det er den bedste. Skal vi prøve sådan en? Ja, der skal vi næsten, ikke? Ja, og så har vi altså lige stokket op på noget vand her og juice, og... Vi har lige købt sådan en her, men også skal tage ned. Og så med sådan en her, lidt dut på, jeg elsker dem tøst. Sådan... I hvert fald. Hallo! Okay. Nu skal Bix og jeg i poolen. Vi har lige spist lækker morgenmad. Det er bare I med dig, Ole. Du kan godt, Ole. I med dig. Nej. Ej, den filmede ikke. Vi har altså været i bad og gjort os klar og få noget tøj på. Jeg har taget sådan en sporty nederjakke og en jakke, der matcher til senere, når det bliver lidt køligere. Men nu smutter vi i hvert fald ud til Melbourne City og skal se lidt forskellige ting, inden vi tager til Tennis igen og møder de andre. Og vi har vand med. Den er helt frossen. Jeg ser brun ud af dig her. At det er også en helt stykke brun af Maddox. Yes, yes, yes.
Det er pinligt for dig, når jeg kun har været 2 dage. Men nu skal vi med sportvogn ind til Melbourne. Prøv lige at se en lille hyggelig gade med de her små skilte og pongponger, der er oppe i loftet. Det er simpelthen så cute. Jeg har lige fundet de her 3 cute kjoler, som jeg lige vil prøve. Det her, det er den første kjole. Jeg synes, den er ret cute, men jeg ved ikke, om den er lidt for sådan natkjoleagtig. Det her, det er den næste kjole, og jeg ved ikke helt. Jeg kunne bare godt bruge sådan nogle lidt basic kjoler, så når man skulle spise om aftenen eller sådan noget. Den ser lidt dum ud heroppe. Altså det her, det er ikke så pænt. Jeg synes faktisk, at den her den er vildt cute, men den er lidt løs heroppe, så jeg tror, jeg skal have en størrelse mindre. Jeg købte de 2 kjoler i sort og i hvid. Nu skal vi snart til at mødes med de andre, som er inde til tennis, fordi vi har booket bord på sådan et lækkert frokoststed. Og det er faktisk vegansk. Ja, jeg får lige sol på ryggen. Der er lige sådan et lille spot her. Nu kommer her Dahl gående der og Clara og Camilla. Se et fint bord, vi har fundet. Så, perfekt. Det er nu skal vi simpelthen ind til Australian Open igen. Det her ikke, det er min yndlings Oreos med cinnamon bun. Dem skal vi have nu, og skal vi spille 500. Måske imens vi sidder og ser Djokovic mod Fritz. Popcorn! Den er i hvert fald ikke saltet nu. I think it's better to say asterisk next to this thing. Så er jeg lige vågnet, og i dag er det torsdag den 25. januar, og vi har skiftet hotel. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det tror jeg ikke, man kan, for jeg filmede ikke så meget for et andet hotel. Men klokken er lige nu 10:08, og min far og Camilla og Clara tog hjem i går til Sydney, men vi andre bliver lige 2 dage ekstra for at udforske Melbourne lidt mere. Lige nu er planen, at Bianca skal ned og træne, og jeg vil hoppe i poolen og svømme lidt og få lavet noget arbejde. Jeg har en masse, jeg lige skal kigge på. I kan lige se et lille roomtour af vores nye hotel, som er sådan lidt klamt. Vi fandt både gamle kopnudler inde i mikroen og gamle håndklæder og I don't know. Det her, det er altså mit værelse, hvor jeg har en seng her. Og så er der simpelthen udsigt herude til nogle andre bygninger. Ja, ja, så er der en lille gang her. Og så går vi ud til vores stue, er det jo så. Det ruder en lille smule her. Lille køkkenbord, og så er køkkenet herude. Og så går man ud derover. Herinde har vi så vores badeværelse. Meget fint, altså. Ikke så meget der. Og så er der Victor og Rebekkas værelse herinde. Her er poolen. Man kommer simpelthen udenfor, når man går herud. Og så kan man enten gå ind til spaen, som er derinde. Man kan næsten se de 2 hot tubs, der er. Og herovre i den anden ende er der simpelthen gym. Her er gymmet. Okay, de har det for sig selv, det der er smart look. Jeg har simpelthen trænet de andre dage også, og jeg er så øm i kroppen, så det bliver simpelthen lige en spring over for mig i dag, og det er også ret lille. Wow! Her skal jeg ligge og tulle rundt. Prøv lige se, og det dufter så godt, jeg elsker klorvandsduften. Ej, hvor ser jeg bleg ud, det er forfærdeligt det her. Ej, hvor dejligt det her.
okay, der kom så simpelthen en anden inde i poolen, og det gider jeg ikke rigtigt. Så nu går jeg ind i spagen herinde, og jeg har lige fået den her chip. Og så åbner vi op. Se lige, hvor fine de er. Og så skal I se noget sejt. Man kan nemlig trykke på sådan en her, der hedder Jet. Og så begynder den her altså at boble. Det kommer så til at larme en lille smule. Er du klar? Så kom jeg i tøjet og har været i bad og lige lagt noget makeup, fordi der er så skydedag, så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt tage makeup på. Og jeg har fået et outfit på. Det er jo lidt koldt i dag, så jeg er nødt til at tage den her lange nederdel på med den her lille top. Så tror jeg, jeg skal have en lille jakke med. Jeg har godt ikke det store udvalg, ikke rigtig noget at passe til. Ja, sådan er det. Vi skal over til et af verdens bedste croissantsteder. I skal lige se det flotte hotel udefra. I går og står og snakker med manageren derinde, fordi vores værelse har været så mange problemer med det. Men prøv lige at overveje, hvor høj en bygning det er. Det er helt vildt. Nu skal vi ind på det her meget berømte croissantsted, Barry, og der er kæmpe lang kø. Og køen starter altså her. Skal hele her bag. Like the traditional and the cinnamon. Nu har vi fundet et hyggeligt spot, og uden vi vidste, så er det faktisk lige ved sådan her Australian Open, som vi har været de sidste 3 dage. Det er meget morsomt, som om vi ikke kan få nok af det her sted. Men der ligger altså bare mega centralt, og se hvor hyggeligt med alle dem der er ude at ro. Her er alle vores poser, og Victor han valgte de her to. Jeg ved ikke helt hvad den ene er, den anden er i hvert fald en kinesisk snegl, og Bix, hun har valgt sådan en almond croissant og en par og chokolade. Og jeg har valgt en kanelsnegl og en normal croissant. Prøv lige at se, hvor lækker den her croissant ser ud. Ej, hvor det også lækkert med sådan en her helt normal croissant. Nu har jeg kastet mig over den her cinnamon bun, og den er simpelthen så lækker. Men det er også svært at bide af den. Nu køber vi simpelthen billetter til en bådtur. Se, nu er vi på vej ned til båden, og den holder lige her. Og vi skal faktisk sejle om 3 minutter, så vi nåede det lige i tide. Hej guys, yay, nu står vi i båden, og jeg har lige fået en lille pind, når man ikke falder skeen. Og flot baggrund, og Bix og Victor med. Er vi klar til sejlturen? Tænkt. Kæmpe tårn der, ikke? Hvis vi zoomer ind, så er der vinduespusser oppe lige nu. Det ser sindssygt ud. Kan I se ham, den lille mand, der hænger der og dingler? What? Der vil jeg ikke ture. Jeg tror, de får god løn. Nu er vi kommet frem med sporvognen til det her rigtig hyggelige område. Vi skal nemlig ned til stranden nu. Prøv lige at se det her område, hvor hyggeligt det er. Rigtig sådan strandområde, beachområde. Det er McDonald's! Det er McDonald's! Så skal jeg hen nu. Hvis der var Emil, så havde han gået over for chicken. Jeg er lige kommet tilbage på hotellet igen, og jeg har simpelthen skiftet til bikini og ja, noget andet tøj, fordi at lige om lidt kommer der nogle rengøring op og skal gøre hele vores lejlighed rent, fordi det var det ikke blevet gjort rent, så det er lidt klamt. Så mig og Bix, vi vil have i poolen og i jacuzzi imens, selvom jeg allerede var der altså i morges, men det er også meget hyggeligt, synes vi så. Jeg er nu gået ud for at finde aftensmad, og det regner. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Der er virkelig dårlig lys her. Så er vi kommet ind til det sted, vi skal spise, og man kan få alt muligt italiensk og ja, forskellige ting. Det er i hvert fald sygt godt, og der er mega mange mennesker. Så ja, det prøver vi.